Ja, det var noget af en oplevelse i hvert fald at blive smidt ind foran 18.000 mennesker. Hej, jeg hedder Magnus, og jeg er praktikant i Randers FC den her uge, så derfor så er det mig, der skal interviewe en af spillerne. Jonas Sakir, ja. Hvordan var det at blive kastet ind i kampen mod Brøndby? Oh, det var først og fremmest hektisk, vil jeg sige. Man er ikke helt regnet med at komme ind. Selvfølgelig man er altid klar, når man sidder på bænken, men det var noget af en oplevelse i hvert fald at blive smidt ind foran 18.000 mennesker. Så. Ja. Din første aktion i Superligaen, det var jo at stå over for Superligaens topscorer Emil Wilczek på straffespark. Hvordan var det? Og det er lidt spøjs, for man har selvfølgelig ikke spillet mod dem før, man har set dem i tv, og man har selvfølgelig set det, når man har siddet på bænken og sådan. Det er lidt noget andet, når man er inde på banen. Ja, jeg kunne desværre ikke plukke ham, men den har jeg så til gode, kan man sige. Ja. Nu starter du ind mod Lyngby på søndag. Ser du frem til det? Ja, det gør jeg rigtig meget. Det er selvfølgelig lidt anderledes, når man er 11 mod 11, hvor man starter fra start af, i stedet for at komme ind i en lidt mere hektisk kamp, der er startet. Så det tager jeg rigtig meget frem til. Glæder mig til. Vi tabte jo 2-0 til Lyngby sidst, så du har vel revanche til gode? Det har vi i hvert fald. Det var så godt nok på udebane i starten af sæsonen, og jeg føler, at vi kom lidt bedre med her senere hen. Så vi satte så stærkt på de 3 point. Det gør vi.